Der er 7 deltagere tilbage i teltet, som i denne uge skal vise alt, hvad de kan inden for kager, der starter med P. Klar, parat, bag. I denne uge, Pernille Purpurrød prøver i denne omgang at imponere dommerne med sin perfekte pærepanelkage. Pernilles kage består af en masse afbalanceret smage, hverken for stærke eller for svage. Ovenpå bliver lagt en plade af smukt tempereret chokolade. Den skal være fræk, den skal være frejdig, den skal være fjomsk og egentlig bare være smæk og lækker. Pernille Purpurrød piler rundt i køkkenet. Køkkenet er det eneste i Pernilles hjerne, hun prøver så desperat minderne derhjemmefra at fjerne. Prøver at glemme, at manden slår, glemme snitsårene på hendes lår, glemme alt, uanset der, hvor hun står. Musen skal piskes, man skal kunne spejle sig i chokoladen, så hun pusser og polerer, pusser og polerer, pusser og polerer, pusser, pusser, pusser. De andre i teltet ser slet ikke stakkels Pernilles rystende hænder. De har nemlig udelukkende øje på kagen og bliver bange og truet og bange for, at hun tager mesterbærforklæde på dagen. Åh, hvor de andre klager og jamrer. Min kage er overhovedet ikke lige så enestående brillant. Min kage sprækker i marcipanbåndets kant. Min kages pynt er overhovedet ikke lige så spektakulant. Men Pernille er nu stadig fyldt med usikkerhed, og derfor bliver hun ved med at pusse og polere, pusse og polere, kære deltagere. Der er nu kun 5 minutter tilbage. Pernille går i panik. Pernille pensler den flotte chokolade med farverige mønstre, sjov og unikke. Den skal peppes op, så dommerne på noget kan kigge. Der er nu 2 minutter tilbage. Pernille pakker kagen ind for at sikre sig, at dommerne ikke kan fejle den ved den forbløde musfinde. Der er nu 10, 9, 8, 7. Pernille kigger grundigt på sit bagværk, leder efter fejl og revner i frygt for at blive mødt med ordene. Der mangler lidt på finish. 3, 2, 1. Træd væk fra jeres mesterværker. Kagen står nu på dommerbordet. Nu er det dommerne, der har ordet. Hold da magle, den er flot. Prøv at se den spejlblanke chokoladetop. Den er lige så smuk som 1000 stjerneskud. Lad os nu se, om den smager lige så godt, som den ser ud. Men Pernille har spottet en lille plet og trængt til at pusse og polere og skrige. Pernille sender sveder, mens gaflen efter kagen lider. Hvad nu, hvis kagen ikke falder i deres smag? Kunne hun have gjort mere for deres velbehag? Katrine tager en bid og rynker på næsen. Er det nu min kage, den er gal med, eller hun bare kredsen? Jeg synes, du har brugt lige lovlig meget sukker. Oh shit, Pernilles verden går under. Du kan bruge hele dit liv på at pusse og polere. Du kan bruge al din tid og din energi på at prøve at imponere dommerne. Men der vil altid være en plet. En plet, man har lyst til at slette, men den sidder fast. For den perfekte kage findes ikke. Så lad os nu i stedet bage en kage, vi selv kan lide. En kage, hvor den tid og energi bliver brugt på vores velbehag og ikke andres, for den perfekte kage findes ikke.